Hej, så er vi klar til test af produkttemperaturføleren. Vi har indstillet vores gryde på varmetrin nummer 9. Vi har temperatur 40 grader. Vi har omdrejninger 15. Vi har program 3. Sensoren er fastlåst ned i gryden, som man ser lige under vandkanten. Der er fyldt 40 liter vand i gryden. Skraberne er monteret. Føleren er sat på nede i bunden. Produkttemperaturføleren er en klon af den, der sidder og viser her. Den viser 17 grader lige pt. Vi har installeret vores Jumo-føler herover, hvor vi kan se, at den måler 17,1 grader. Vi har monteret vores ekstra sensor, produkttemperaturssensor, i blok nummer 2. Ledningerne er snoede for at minimere støjen, og vi har i blok nummer 1 har vi vores Jumo-føler monteret op. På skærmen her, der har vi så vores linjer, og som vi kan se, så følges linjerne på Jumo-føler og produkttemperaturføler ganske ens omkring de 17 grader. Det er lidt svært at se her. Hernede har vi forskellen. Desværre kommer den med et lille udsving i starten, men det må vi lige tage med. Men som man kan se, jamen, så ligger de, og de ligger altså et sted imellem 0,4 og 0,2 i øjeblikket. Ganske pænt forskel. Her der har vi vores målinger, aktuelle målinger. De kan være lidt svære at se, men produkttemperaturen er 17,23 og Jumo er 17,07. Hernede har vi nogle startknapper. Og det vi så gør nu, det er, at vi sætter varme på, og vi har kørt i 4 minutter og 2 sekunder. Vi starter det hele forfra om et kort øjeblik.